godt nytår og god jul. God jul og godt nytår trods corona, og at vi skal ses med mindre mennesker. Der har været værre epoker i menneskets liv, men for nogen er det her jo en katastrofal omgang, både økonomisk, mentalt og fysisk, og der føler jeg med jer og sender alt det englestøv, jeg kan. I vores stald har vi været så heldige, at vi har levet af tilridning, og at vores ridlejre er sikret. Både de var i år sikret, og de også er her til sommer forhåbentlig. Der er vaccinen jo sikkert i fuld spredning, og der er kontrol over corona. Men jeg vil bare sige, at jeg føler med alt og alle. Min mål for 2021 er egentlig de samme som 2020, at holde hestene sunde og raske via masser af motion. For selvom der er corona, så kan det ikke hjælpe noget, at man bare stopper med at motionere hestene. Fordi hestene har virkelig, virkelig brug for motion sammen med godt hø og foldtid. Ellers får de ondt i mauserne, ellers bliver de stressede, deres immunforsvar går ned, og de optager alt, hvad der ellers kan komme af dårlige ting ind i kroppen. Og det giver både virus og kolik og tarmproblemer. Så motion, så de ikke får stress, holde sig til det, man plejer. Det er vejen frem til sunde og raske heste. Så det er mit hovedmål. Både for kunderne, rideskolehestene, mine egne heste, plagene, følhopperne. Det er mit mål for 2021. Det er at holde dem sunde og raske. Så har jeg det mål, at jeg skal opnå nogle ting med SIF, den skimlede hoppe. Jeg vil gerne op og ride noget 1.40-1.45 igen på hende. Jeg vil gerne udtages til finalen i championaterne og eventuelt til VM på min 6-årsheste. En af dem i hvert fald. Så det er det, jeg håber og arbejder for. Og det kan jeg jo først og fremmest også komme til, når corona stopper med at sprede sig, og vi kan komme til at træne stævner igen. Indtil da, der holder jeg hesten i gang. Det tager lige så lang tid, lige så mange kræfter at holde dem i gang. Det er ikke så fysisk hårdt for hest og rytter, og det er ikke så mentalt hårdt, for der er ikke noget stævnepres. Men alt det andet tidsmæssigt er det lige så anstrengende og lige så hårdt, for de kræver lige så meget pasning, selvom der er corona. Så jeg vil bare sige til jer derude, kæmp, stadigvæk sæt jeres mål. Der er værre ting i livet, I lever, I er sunde og raske. Tænk på dem, som ikke har samme muligheder som jer. Så bliver man lidt mere stærk, og man tænker, vi kan godt, vi kan godt holde sammen. Vi kan godt stadigvæk give, selvom vi også er mærket af corona. Så kan vi stadigvæk give via hjertet, sprede smil og glæde. Det er mit mål til jer, eller mit ønske til jer. Og så håber jeg bare, I får en masse gode minder i 2021. Tak alle sammen. Glædelig jul og godt nytår!